Hvornår har du sidst grædt? Yeah. Jeg græd i dag. Okay, hvorfor deler jeg det? Hvorfor deler jeg det med dig? Hvorfor har jeg lyst til at filme mig selv? Og fortælle om det? Fordi det var en sindssyg oplevelse, mand. Det var vildt. Jeg har ikke grædt længe på samme måde. Og så var det i selskab med min mor og min søster. Og tanken slog mig. Hvad kan det være, det er så svært? Hvad kan det være, det er så hårdt? Hvad kan det være, det er sådan en underlig, ubehagelig følelse? Og sidde og være ked af det. Årsagen er sådan set ligegyldig. Måske jeg kommer ind på den alligevel. Det overvejer jeg lige. Men jeg følte bare, jeg havde lyst til lige at dele. For jeg synes, det var en meget interessant ting. To af de mennesker, som jeg elsker allermest i livet, havde jeg svært ved at åbne op for mine følelser overfor. Jeg tog mig selv i det, for jeg ved, jeg gør det gang på gang, når der er tårerne ved at komme, og der er et eller andet, der rammer ind i, og det går ondt. Så tager jeg lav af den her, tager hænderne op, undgår øjenkontakt. Øjnene, de fyldes med vand. Indtil jeg ikke kan holde det mere, og der begynder at komme lyd på. Begynder at mærke snotten i næsen. Og når tårerne begynder at komme ud af øjnene, lige inden der, der forlader jeg området. Evakuerer mig selv. Hvorfor? Er jeg mærkelig? Er der andre derude, der har det på samme måde? Er der andre mænd? Er der andre drenge, der har det på samme måde, som jeg har? Hvorfor gemme det der væk? Hvorfor gemme den der ærlighed væk over for de mennesker, vi elsker allermest? Og hvorfor gemme den væk over for Instagram? Hvorfor gemme den væk over for nogen som helst? Hvorfor ikke vise, hvad man føler? Det er sådan nogle spørgsmål, jeg spurgte mig selv om. Jeg har længe tænkt alle mulige tanker i den forbindelse, men nu slog det mig, jeg blev udfordret. Min kære søster, hun er rigtig god til at trigger mig, fordi hun er så genial i at stå i sine følelser. Og bare lade dem være. Og være i dem, uanset om de er gode eller dårlige. Men det er som om, vi har en tendens til, især vi mænd, til at connecte, til at forbinde med svaghed, når vi viser håbløshed, når vi viser magtesløshed, når vi viser tegn på, at hey, vi kan sgu ikke overskue situationen. Det gør ondt ind i, det er noget, der betyder mig noget. Det skal ikke være svært at dele. Hvis der skulle være andre, der har det på samme måde, skulle du, der ser den her video lige nu, som mand, som ung knægt, som dreng, føle det samme, så skriv. Fortæl mig gerne om det. Jeg vil gerne høre om det. Hvis det er underligt. Hvis det er underligt, at vi som mennesker ikke kan, nogen af os ikke kan, eller har følelsen af, det er jo inde i hovedet, det foregår, føler, at vi ikke kan dele, hvordan vi virkelig har det. Ja. Så derfor føler jeg lige, at jeg bliver nødt til at dele den her video. Også fordi, at jeg kan mærke på mig selv, at det har meget at gøre med, hvordan jeg er vokset op. Hvad har jeg fået at vide af min far om drenge og mænd, der græder? Er det sejt? Er det mandigt, der græder? Hvad har jeg fået at vide af samfundet? Hvad har jeg fået at vide af mine venner? Hvilke oplevelser har jeg haft, når jeg har grædt? Over tid lærer man. Det er som om, det ikke er okay. Folk bliver bekymret for dig. Folk de, tror ikke, du er normal. De er bange for, og de ved ikke selv, hvordan de skal være i dit selskab. Fordi de ikke selv er afklaret med følelsen måske. Eller ikke ved, hvad de skal gøre med dig. Spørgsmålet er, skal de overhovedet gøre noget med dig? Skulle de ikke bare lade dig være? Lad dig være i den følelse. Er det ikke okay, at den er der? Jeg har grædt rigtig mange gange. Altid i smug. Når det er ting, der fucking betyder mig noget. Det er det, jeg græder. Alt, jeg har opnået, hvad jeg føler, der har værdi for mig i mit liv. Jeg har grædt for det. Svedt for det. Blødt for det. Blood, sweat and tears, baby. Det er mine følelser. Alle sammen. Både de gode og de dårlige. Det satte en tankeproces i gang. Og mange af jer kender mig allerede. For det, I nu kender mig for.
ved, at jeg godt kan være en type, der tænker over ting. Men vi har jo mange sider som mand. Den gode kæreste, den gode søn. Fader på et tidspunkt. Far skal man også være. Skal man være stærk? Man skal være mandig. Spørgsmålet er man ikke stærk? Er man ikke mandig, hvis man viser følelser? I piger derude, I må også gerne kommentere. Rigtig gerne. Skriv en privat besked. Hvordan er det, hvis din kæreste, din bror eller din far græder? Er det okay? Eller er han en svag mand? Er han en pussy? Er I skuffet over ham? Og hvad tror I så, hvis der I har sådan nogle ubehagelige følelser, hvor I ikke kan tillade handkønnet at stå i hans følelser? Hvad tror I, det gør ved en mand? Tror I, det bygger ham op, eller tror I, det river ham fra hinanden indvendigt? Shit is about to get real. Energien flyder, og der er rigtig mange ting på vej. Både inden for musik og inden for real life. Noget, hvor alle kan være med på. Især mænd. Jeg vil rigtig gerne lave noget, hvor jeg kan involvere mænd og vise dem, at det er okay, at vi har følelser. Og det er okay at dele med hinanden. Og der er måske en fordel i at dele med hinanden. Fordi vi måske på den måde kan finde en styrke. Et fællesskab, som måske kunne løfte os alle sammen til et højere niveau. Se nye ting, nye horisonter, nye muligheder for livet. Jeg ved det ikke. Det er nyt. Jeg er ikke bange. Ikke lige nu i hvert fald. Jeg prøver at være i den her følelse af håbløshed og af at være trist. Jeg deler den. Jeg glæder mig til at høre, om der er andre derude, der har det på samme måde. Yeah. Kæmper et slag for følelser. For ægte følelser, uanset om de er positive eller negative. Mr. D. Davisito. Der er mange ting på vej. Alfa. Alfa-begrebet. Hvad er en alfa? Er det måske på tide, vi får omdekoreret det fine ord til os mænd, så vi kan finde en ny måde at være på, en ny måde at leve på, en ny måde at acceptere hinanden på i en moderne verden. Og blive stærkere end nogensinde, opnå ting, vi kun har drømt om. Og igen, skabe nærvær, glæde, forståelse, fællesskab, kærlighed blandt hinanden og løft niveauet. Yeah. Ha' en fucking god dag. Ny alfa.